Nej, så er du røvhuller. Du skal da være med at give din producers nummer, jo. Ja, ja. Så kan jeg lave nummer med dig, jo. I lader ikke anden holde mig for navn. Nej, jeg læser bare Niels, du må have ikke ved det. Ja. Velkommen til Hire & Cars. Vi er så heldige, at vi har Kasper Askren på besøg. Det er helt klassisk. Vi har de sædvanlige udfordringer, som vi har haft til alle mulige andre hernede. Og det er monster sjovt, fordi Mads P. var jo hernede, og han har givet Kasper tonsvis udfordringer. Kasper, du kommer bare og prøver, det kan du ikke, det der. Men lad os nu se. Jeg har altså sådan lidt en god mavefornemmelse. Jeg tror ikke, Kasper er så sløj alligevel på fire hjul. Han er i hvert fald skarp på to. Lad os se, hvad der sker. Ja, tak. Kæft, hvor fedt, Kasper. Tak, fordi jeg måtte komme. Tak, fordi du ville komme. Hvis det nu sidder bare lige, du ved, tre mennesker, du er da ikke fuldstændig med på, hvem du er, kan du sikkert lige give sådan en introduktion. Hvem er Kasper Askren? Jo, jeg er cykelrytter. Jeg kører for Sudal Quickstep. Yeah. Og har været professionel cykelrytter i 6 år nu. 250 meters to go. Kasper Askren kicks now. They're gonna make it. The breakaway. He's gonna go to the finish, or is it? Behind is Pedersen and Philipsen. Ekholm on the right, on the left, in the middle. The breakaway makes it. Askren takes the stage. Ligger og kører lidt med omkap med Mads P en gang imellem. Ja. Yeah. og bor i Kolding? Jeg bor i Kolding, ja. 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 Så du cykler meget i Danmark også? Ja, jeg kommer også her omkring Odense en gang imellem. Ja. Så, hvor meget cykler du cirka om året, ved du det? Ja, lige over ved jeg det ikke endnu, men det plejer at ende sådan et sted mellem 32.000 og 35.000 kilometer. Ja, så det bliver alligevel til lidt. Ja, mere til lidt. Det er mere, de fleste kører i en bil i hvert fald. Mads P. Han satte jo en fornuftig omgangstid, i hvert fald i forhold til mig, vil jeg gætte på. Jeg har ikke lige selv prøvet. Men hvad, kan du nappe Mads herinde? Jeg vil sige, nu stod Mads her jo sådan lige inden Tour de France. Så lige inden Tour de France-form. Ja. Og jeg vil sige, havde jeg nu stået på samme tidspunkt, så havde jeg sagt 100. Det kan jeg. Jeg smager ham. Ja. Men nu er der lige gået på måneder, og vi sådan hen. Jeg har lige tre løb tilbage, så det er sådan lige det sidste af formen, der er tilbage, ikke? Så jeg vil sige, den bliver nok svært. Men jeg giver det et skud. Du gør det, du kan. Jeg gør alt, hvad jeg kan. Ja. Jeg kommer over stregen helt færdig. Vindforudsætninger er ens i dag, fordi Madsen pev lidt over modvind. Han havde også lidt modvind. Ja. Så det kan du desværre ikke trække. Nej. Nej. Men jeg har et par andre undskyldninger klar, hvis det er. Men jeg synes faktisk, ja, det er en god idé. Skal vi ikke få dig i cykeltøj? Jo. Og så får du et par opvarmningsomgange her. Ja. På banen. Ja, men jeg har lige, vi skal også have dig i cykeltøj. Jeg har en lille overraskelse til dig. Hvad nu? Jeg elsker overraskelser, kan du se. Jeg har sgu lige stået og sat cykeltøjet op til dig. Og så har jeg et værktøj med, så sætter vi lige sådan lidt op, tænker jeg. Det kommer nok til at passe nogenlunde. Og så skal du også sætte omgangssted. Jeg kunne ikke finde cykelsko i størrelse 50. Det skulle du også. Jeg prøvede. Vi skulle vidste, at jeg har dem derhjemme. Så, nej, okay. Men jeg har sat fladepedaler på, og så må AirTox'en klare det. Ja, ja, jamen selvfølgelig. Så, game on. Du skal også afsted. Kæft, det blev yngligt, det her. Kæft, det er godt fundet på. Så vi ses om lidt i så cykeltøj. Så er vi altså klar til cykeløb. Det her det er måske det mest ukomfortable, jeg har prøvet nogensinde i Hire & Cars historie. Jeg er så meget ude af min komfortzone, som man kan være. Jeg ligner en idiot. I skærende kontrast til Kasper Askren, som der har sådan lidt mere cykelkrop end mig, kan man godt sige. Jeg er kold. Jeg nailer den. Det er meget specielt med at have den der pude op i røven. Ja. Den skal lige vende sig lidt. Det har du nok vendt dig til, håber jeg. Den har haft siden der i mange år efterhånden. Ja. Så det vender man sig til. Starter du, Kasper, eller hvad? Eller... Det tænker jeg. Så skifter vi pedaler bagefter, yes, nemlig. Så tager jeg lige hjelmen af i kort øjeblik her. Ja. Det er jo en gammel hjelm, som Kasper brugte tid i sit liv, og der var jo en anden sponsor på dengang. Og det var jeg jo sponsoreret af i dag, så I ringer bare OK, når vi skal lave cykelteam. Jeg vil lige sidde og tale lidt om, hvordan fanden vi angriber dagens etape. Ja. Hvornår har du sidst været ude at køre cykel? Uden motor. Ja, uden motor. Ellers så tæller det ikke, jo. Nej, okay. Jamen, jeg har en mountainbike derhjemme, som jeg købte for 12-15 år siden. Ja. Den har i hvert fald rullet 100 km. og jeg er så nok inden for de 30 af dem. Ja, okay. Jeg har også engang gået til spinning. Var I ikke ude i et afsnit og køre på cykel engang?
Det synes jeg sgu da. Det er da rigtigt. Det var Lauke, han væltede. Rul! Mads P. han cyklede 1.28 fuld omgang på Motorsport Center Fyn. Kasper Askren, han er lidt i tvivl. Han siger, at der er noget med formen op til Tour de France, og du ved, og Mads var jo hernede lige inden Tour de France start, og nu skriver vi jo snart oktober, og der er formen måske ikke sådan på helt samme niveau. Men vigtigst af alt, så går jeg efter at banke dem begge to. Jeg kører uden opvarmning, og det er ikke fordi, jeg er i dårlig form i forhold til dem. Det er ikke en skid med det, jeg gør. Det er simpelthen bare fordi, det er federe sådan. Så for satan, den får en på kassen der. Oh ja, det bliver en flyvende start, det her. Go, go, go! Ja. Man kan godt sende vand til at købe bjergeren, da. Over nogle sving. Han tog 180 nede i bunden. Præcisionskørsel, det er det, jeg kalder det. Nu har han jo medvind opad der. Ja, tak. Jeg bliver simpelthen nysgerrig på mellemtiden, kan jeg mærke her. 40 sekunder. Ja, der er gået 40 sekunder indtil videre. Jeg skal lige kigge lidt på uret, kan jeg mærke her. Det bliver tight det her. Det bliver ægte tight, at det går ud. Kom så. Go Askren. Kom så. En på kassen. Ja! Okay. Velkommen tilbage, Kasper. Tak. Godt cyklet. Så inden du får din tid, så du står og følger med i min tid. Ja. Og du kan ikke huske Masses tid, vel? Nej, jeg har ingen anelse. Perfekt. Jeg er klar. Perfekt. Jeg varmer lige op. Vi skal lige have, vi skal lige have sadlen lidt op, jo. Det er godt nok irriterende at få dem her. Tour de France, here I come. Bremserne, de giver sig selv, ikke? Du kan til gengæld bare styre foran og bagpå. Lad være med at trykke for hårdt på bremserne i svingene. Ligesom med en bil, så står du bare sidelands. Her der ligger du der så bare ned. Det vil vi helst undgå. Ja. Gearskiftet. Jamen, det var, den lurer jeg. Ja. Men det er mest nysgerrig på, Kasper, det er virkelig, når du siger, du ved, og de her hjul og kemikleje osv. Hvis det nu var en bil, den her, hvad var det så for en slæde? Jamen, så er du ude i noget... så er du ude i en racerbil. Som, det er det. Som den er sat op der med de dæk og de hjul og det hele. Så er det AMG GTR født til banen. Du er noget GT3-klasse eller Formel-1-klasse, eller det er den. Det er noget af det bedste der. Den er lavet til race. Hvad koster sådan en svin her, en dyr? Hvis man skal købe det setup som den står i der, sådan, så er den nok på den kedelige side af 100.000. Nej. Så den er ikke alt tom. Nej, den... Nå, er jeg klar? Det er jo sådan, det er med sådan noget, når man er ude og jakke marginaler, ikke? Og vi træner på det samme, som vi kører løb på. Man kan sige, det er jo måske ikke helt nødvendigt, men det er fordi, så vi er jo derude, hvor vi presser marginalerne, ligesom du gør i motorsport, så der det der med at lige at have helt den fine fornemmelse af, hvordan opfører de der hjul sig i svingene og sådan nogle ting, det gør en forskel, når først du sidder derude og kører om en Tour de France-etappe eller hvad det nu er, ikke? Så den her cykel, du tog du vange, altså som den her? Fuldstændig man til. Ja. Den eneste forskel det er, at den har en baglyg på og en sadeltaske. Sådan, så hvis jeg har en punktering, så kan jeg redde mig selv. Men ellers så selv står fuldstændig den fuldstændig man. Som jeg kører Tour de France. Hæft, hvor sejt. Jeg er lidt nervøs for, at han lægger den ned i første sving, men vi satser på, at det går. Jeg er blevet stand inden for Niels nu. Han er ligesom ude at cykle, så nu må vi se, hvordan han klarer den. Jeg er spændt. Synes du, ser det elegant ud, eller?
han kunne godt komme ned i bukningen, så var han lidt mere dynamisk. Se ham der, nu kommer han. Der er sgu noget power på, hva'? Ja, han har nogle, han har nogle gode bener der. Det er skide godt, det der. Må jeg lige sige noget nu? Oh, ja. Det bliver jeg træt af, det der. Ej, det er også ærgerligt. Må se. Hvor det filmer om. Hvor er det skønt. Niels, prøv at se min skæld. Niels. Fucking idiot, Lauke! Der er jo helt en fucking opgave. Hvordan var det ellers? Vi er lige travlt med at hyggesnakke, jo. Ja, det var. Hvordan gik det? Hvordan var den her forretning? Jeg skal ikke med Tour de France alligevel. Var det hårdt? Banen rundt hernede er jo 1,3 km lang. Og tanken om det der med, at de kan cykle knap 200 km. Og så gør altså gange 5.000 i forhold til det, jeg gjorde lige der. I for sig. Se, den er lidt høj til mig nu, den her cykel her. Stopper I, Kasper, stopper I tit tapper på den her måde, som jeg gør? Ja, det er hen en gang imellem, især på enkeltstarter. Sådan, når vi kører på tid. Ja. Hvor langt skulle jeg have kørt, før man slutter sådan der? Til Burkina Faso. Det behøver det nødvendigvis ikke være ret langt. Jeg tror, min puls er nede på 160. Savler du lige lidt? Ja, jo, ja. Okay. Skal vi lige have den til kameraet herovre? Ej, det er sgu da okay. Det er sin anden. 205. Hvad er din tid så, ja? Og vi siger halvdelen. Nej. 102. 131. Ja, ja. Ah, okay. Det er tæt. Det var også optimistisk. Ja. Halvdelen, det var også optimistisk. Ja. Er det egentlig... Så 205 er ikke så dårligt? Nej. Nå, jeg vil gerne det her, Klunds. Hvad med dig? Skal vi ikke hoppe over i noget bilværk i stedet for nu? Jeg tænker, at vi skifter tilbage igen. Ja, ja. Mega fed udfordring. Tusind tak. Selvfølgelig. For helvede, Kasper. Man kan sige, min tid var jo 2.05. 2.05, ja. Yes. Det var ret fornuftigt. Og du kørte jo 1.31, og du har lige fået det at vide. Ja. For Mads kørte 1.28. Ja, det var også... Der var lygte på alt muligt. Der er lidt cykellygte på, bagpå. Den tager en masse vind. Pisse tung. Og også, den er også tung, ja. Men jeg synes, altså, til at tage med, vi står jo i noget, der minder en orkan i modvind. Det er tæt på. Ja, ikke også? Og så sagde du faktisk også, at Mads er jo inde. Altså, lige inden Tour de France start. Jeg tror, det er nok det, der har gjort den største forskel. Ja, ikke også? Hvis nu havde jeg stået her lige inden Tour de France, så havde jeg nok også... Så havde jeg nok godt kunne skære lidt af. Ja. Kan jeg sige. Ja. Bare lidt. Måske 4 sekunder. Ja, i hvert fald. For eksempel. I hvert fald. Gør, hvad du vil. Jeg stopper dig alligevel. Nå, nu er vi færdige med cykler. For det, nu skal vi hen til det handler om i dag. Ja. Det er biler. Det er køretøjer. Og det er sådan her, Kasper. Det du får, du får en opvarmningsomgang her. Nu har du lige cykelbanen rundt. Nej, du får to. To. Ja. Okay. Og så på den tredje, der står jeg der. Og så gør jeg sådan her. Og så starter den i gang. Og det flyvende start igen. Yes. Cool. Jeg glæder mig. Ja, jeg gør. Helt vildt. Fedt. Kør. Ja. Han kan du nok køre bil, da. En på lov. Sådan der. Wow. Sådan der. Det er spændende på, det der.
1:02.85. Det er den næst bedste tid, der er sat. Manden har aldrig kørt track day i sit liv. Hands down. Lad os be. Ja, han nejler snart, ham der. Hæft, det er stærkt kørt. Det sætter jo ligesom sådan en barn på en eller anden måde for resten af dagen, det her, synes jeg lidt. Kæft, det er fedt. Kæft, det griner, det her. Og en skal jeg fandme af. To af dem. Hvordan var det? Det var fandme sjovt. Ja, ja. Jeg skal have sådan en der. Ja, det skal du skændes med Mads om, for jeg vil også have sådan en der. Der kommer vi at køre om kap. Ja, det er tager, sjovt. Vi tager en hver. Hvad synes du er det? Det er mega fedt. Ja, ikke? Det er fedt. Du får ikke tiden endnu. Nå, ja, det er jeg spændt på. Ja, ikke? Jeg synes, det gik okay. Jamen, altså, jeg må bare sige, til betragtning af, at du ikke har kørt track days før, aldrig. Så man må godt finde ud af at placere dig godt. I hvert fald. Det, den der tænker jeg, der hjælper cyklingen, ikke? Der hjælper cyklingen nok lidt. Ja, Apex kan du godt til. Ja. Ja. Du kan godt se. Det er mega stærkt. Så Kasper, nu er det tid til det, der er min hofdisciplin. Ja. Til at brænde. Hvad er din erfaring egentlig med at lave donuts? Jeg har været ude sådan lige især heroppe til lige at øve mig lidt. Ja? Ja. Og det, jeg godt kunne tænke mig at se fra din side, det er jo 5 donuts, hvor du skal lave dem alle sammen så perfekt som muligt. Ja. Hvad forventer du i forhold til? Fordi det er jo ligesom der, hvor Mads han rigtig sparker ind til. Det kan du ikke, det her. Ja, altså... Jeg håber på at kunne gøre det så godt for ham, men ja. Jeg må også være ærlig og sige, at han gjorde det sammen godt. Ja, det gjorde han. Han gjorde det sammen godt, så den er svær at leve op til. Jeg kan give dig lidt knep på den her, det vil anbefale dig. Ja. Det er, når du holder, du ved, i en rigtig position, så holder du bare fodbremsen nede, og så giver du den gas. Så når baglen begynder at spinde, så slipper du fodbremsen. Ja. For så spinder den helt af sig selv. Okay. Ja. Jamen, det lyder nemt. Det er pisse nemt. det lyder nemt. Ja, jeg kan få alt det til at lyde let. Jamen, skal jeg ikke bare starte den op? Jo. Er du klar? Lad os starte svinen. Ja, jeg tror, han er klar. Jeg tror sgu, han gør det. Men hvad siger I? Prøv lige skriv ned i kommentarsporet. Hvad synes I? Altså, han holder edderbrodet med kabel stramt i hvert fald. Vi har følt mig lidt angrebet her. Det var sådan en attack mod mig. Hvad så, Kasper? Jeg beklager lige kameramanden der. Og jeg blev udsat for jordangreb fra dig. Ej, det var... Jeg kunne godt se, der kom en lidt langt ned. Var det sjovt? Det var pis fedt. Ja, ikke? Det klarer du sgu ret godt. Hvordan har vi en mere? Lige en sidste? Ja, tak. Fedt. Elsker de bare børn. Fød. De er på legepladsen. All right.
Stærkt. Det er godkendt. Fedt. Det er vigtigt for mig at se, hvad du til sidst, der fik du forståelsen af bilens længde. Ja. Det dør du lidt med til at starte. Ja, den er lige lidt længere end min. Ja. Er det så? Det er pissefedt. Fucking godt kørt. Jeg er lidt op til publikum at afgøre. Der var lidt mindre kontrol end Mads, vil jeg sige. Det kan også noget. Det kan da en masse. Lad os få bilen væk. Lad os give den gas. Skal vi ikke det? Er klar? Det er fedt. Nu er vi kommet på crossbanen. Skud ud til Polaris Danmark, fordi at han som sagt blev smadret vores i mandags. Han har bare stillet op med sådan en fin 1000. Det er sådan 4 sæder, så det giver en længere akselafstand. Det gør det umiddelbart lidt, kun lidt nemmere okay. At køre den. Men den bliver også tungere? Jo, men det er bare højre fod. Ja, okay. Det er bare spaden. Bare spaden. Ja. Fair nok. Der er ikke noget farver, ikke kan løse jo. Jeg har lige givet dig et par omgange, hvor jeg lige kørte, så du lige sådan har du indtryk af banen. Nu får du lige det, du har brug for, 2-3 øveromgange, så stopper vi lige op, for det er ingen flyvende start. Så er du bare lige selv med ind og siger, nu er du kraftedeme klar. Nu er jeg klar, ja. Ja. Okay. Og vigtigst det er, at skue uheld ved ude, og du kommer til at trille. Det har jeg også prøvet på at sørge for, at det ikke skulle kunne lade sig gøre med mine instruktioner. Sker det, så selvfølgelig sørger for, at du ikke får armene ud. Ja. Det giver det til selv. Pys. Perfekt. Ja. 3, 2, 1, go! Så for delen, så gik starten godt nok da. Ja, ja, han hører godt efter. Jeg sagde, han ikke skulle lave her. Og skal vi se, man. Wow, fuld på tværs næsten. Sådan der, stærkt. Ja, jeg er born. Ja, tak. Så kommer vi til afslutningen her. Wow! Og vi er i mål. Det var fedt hop til sidst. Det var fucking fedt hop til sidst. Jeg håber, det var en god tid. Stærkt. Efter i orden, det her. Jamen altså. Kasper, vi er sådan så småt ved at nå til vejs ende. Der er udfordringer for os begge to i dag. Ja. Og nu synes jeg, at vi skal gå op og tage en god afslutning og en sodavand. Nå, lad os få nogle resultater på Kaspers dag. Vi starter med cykling. Kasper Eskren med 1.31 på cykel. Mads P. 1.28. Hvis bare jeg lige har taget de gode ben med den dag, så er jeg banket dem begge to. Selvfølgelig. Kasper Askren overraskede mig ekstremt positivt med en tid på 1.02.85 i Engel X Hyon Cars Peugeot 306 GT'eren. Altså, det tog fusen på mig. Mads P. havde jo indikeret, at han ville være markant bedre til alt end Kasper Askren. Og det ved jeg ikke helt, man kan sige, han var. Altså, jo, han kørte et sekund hurtigere, bevares. Men 1.02.85, Kasper Askren. Det er godkendt. Som sædvanligt var vi også ude at køre go-kart. Det er vi altid på Motorsportcenter Fyn. Det er så sjovt, og lige præcis den her gang, der gik det noget amok, og vi brugte for lang tid på det, for at sige det som det er. Men I skal ikke snydes for tiden. Kasper Askren, han kørte 47,880. Det er i den grad en godkendt tid. Særligt i den stund, at det er cirka samtidig, som jeg selv plejer at køre. Vi havde selvfølgelig Kasper Askren inde på motocrossbanen. Der skal jo nu ud og prøve kræfter med Polaris RZR 1000 kubikker. Men tid, altså på 50 sekunder og 62 hundrededele, må det i den grad siges at være godkendt. Rigtig, rigtig fin midterplacering i feltet, og i skærende kontrast til visse andre, som jeg gerne vil tease lidt for nu, så smadrer han jo ikke noget. Der kommer et afsnit, hvor der er en, der smadrer hele pisset. Det skal jeg glæde jer til. Kasper Askren, han gik derfra uden skader på hverken sig selv eller på køretøjer. Stærkt kørt. Du har sagt med alt det, der du har kørt hernede i dag, sådan en skal du have. Ja. Altså 63, der har du noget, der matcher det ret godt. Ja, den der har jeg godt sat allerede. Track day bil, og på rejsen var du heller ikke langt fra, kunne jeg mærke. Ej, den kunne jeg også godt finde på. Du er godt til bare at gå til Motorsport Center Fyn. Ja, jeg kommer herovre hver weekend. Ja, ja. Men vi er faktisk så heldige, så Kasper, du er jo member. I har en cars, members club.
Ja. Og det har faktisk været sådan nogenlunde fra dag 1. Jeg meldte mig ind til, jeg tror, dagen efter, ja, at I havde lanceret det. Ja. Jeg var inde og meldte mig til. Ja. Og fik en fin lille velkomstpakke og sale. Ja, lige præcis. Så den er jeg glad for. Giver det mening for dig, det med, at vi sammen er stærkere? Du ved, at vi kan give bidrag til sådan noget som det her. Vi kan støtte unge mennesker, der ikke kan finde ud af, om de vil køre med sportspot eller ej og alt sådan noget. Giver det mening? Helt bestemt. Og ja. Jeg synes, den sejeste del, det er muligheden for advokatbistand. Uden at skulle ringe til en advokat, som 25.000. ja, 2.000 i timen for lige at give et råd om, hvad kan man egentlig gøre. Og den del, det synes jeg, det er fedt at have den mulighed. Ja, det er sådan en lille bitte forsikring, ikke? Præcis. Og jeg synes, for mig handler det også om, at de advokat- og jurister, de er kompetente til det her. Det er det her, de ved noget om. For det frygten er også at ringe til en advokat til 2.000 i timen, som der er inkompetent inden for det felt. Ja, så kan du ikke bruge det til en skid alligevel. Ikke en bønne. De skal nok komme med en råd, men du kan ikke bruge sådan noget. Nej, det er præcis. For det har været en kæmpe udsøgt fornøjelse at have dig på besøg. Tak fordi du kom. Det har bare været fantastisk, og jeg plejer jo egentlig. Nogle gange så har vi sådan nogle YouTubere med, hvor de sådan lukker det af med, du ved, like, subscribe og sådan, men det tænker jeg, det er du nok formentlig lige så ringe til, som jeg er. Fuldstændig. Så skal vi ikke bare sige, at det gør jeg. Mega fedt, at Kasper Askren kom her forbi. Tusind tak til Motorsporten Fyn. Tak til alle jer, der følger med. Hvis du nu ikke har husket at like og subscribe, så se for det gjort. Og i øvrigt, gå ind på hejrenkast.dk, forhandle nogle varer, så deltager du i konkurrencen om at vinde nogle sindssygt fede præmier. Vi er vilde månedspræmier hele tiden. Fyr den af derinde, så har du blod. Og med jer ind i membersklubben, så er det dobbelt op på chancen. Også det? Ja. Men... Moin. Det ser man næsten i kolding om, ikke? Ja, det gør man. Moin.